Den liberale velfærdsmodel, eller bedre kendt som den residuale velfærdsmodel. I den liberale velfærdsmodel er der kun statslig støtte til det allersvageste. Det vil sige, at man skal være næsten hjemløs, eller rimelig meget på røven, før man får statslig støtte. Den stikker kun de allersvageste, det er det, den er bygget til. I den liberale velfærdsmodel betales det også med lav skat, ved at staten ikke har så stor indflydelse, og at den enkelte selv må sørge for sine forsikringer, hvis man bliver syg eller arbejdsløs. Ydelser er individorienteret. Man kan selv vælge den velfærd, man ønsker. Hvis man ikke har særlig mange penge, har man ikke de goder. De har svært ved at købe deres forskellige forsikringer. I lande som USA og Storbritannien har man valgt kun at lade den offentlige sektor hjælpe de allersvageste i samfundet. Resten af befolkningen, det vil sige langt størstedelen, må selv sørge for at købe de private forsikringer, som skal støtte en økonomisk i tilfælde af arbejdsløshed, sygdom eller alderdom. Det er op til den enkelte at bruge sin frihed til at skabe sit eget liv og være sin egen lykkesmed. Den flittige og dygtige skaber værdier og har retten til frugten af sit eget arbejde. Derfor er skat i princippet tyveri, og staten skal blande sig udenom og overlade markedet til markedskræfterne. Markedet er styret af den usynlige hånd, udbud og efterspørgsel, som bestemmer priserne på varen, herunder også prisen på arbejdskraft som en vare. I den liberale velfærdsmodel sørger man selv for sin egen pakke, det vil sige private forsikringer. Man bestemmer selv, om man vil have sygeforsikring, arbejdsforsikring, arbejdsløshedsforsikring og alle de andre forsikringer, man kan have. Der er større ulighed i de lande med den liberale velfærdsmodel i forhold til de lande med den universale velfærdsmodel. Man får på ingen måde den samme støtte i USA, som man f.eks. gør i Danmark. Fundamentet er sjovt nok liberalisme, og det kan ses ved, at den frihed, man giver til den enkelte, og at den enkelte selv må sørge for sine forsikringer. Og stå for sit eget liv.